Ja, mand. Ja, mand. Ja, mand. Vi slutter stream om 13 minutter, bare lige så I ved. Vi slutter stream om 13 minutter, ja. Philip, tusind tak, fordi du bruger dig med. Brian, tusind tak. Sepp, tusind tak. Ja, mand. Ja, mand. Så kører vi, mand. Ja, mand. Så kører vi. Ja, mand. William, tusind tak, fordi du bruger dig med.